navn er Skipper Jesby. Jeg går her foran ADD, Antidoping Danmarks hovedkvarter. Jeg har fået den ære og den fornøjelse at snakke med 3 tidligere danske cykelryttere, som har været dopet. Og det er så lige herinde i ADD's hovedkvarter, jeg har aftalt at mødes med. Jeg har taget doping. Jeg har taget EPO. Nå Bjarne, hvorfor valgte du at bruge doping? Tilbage i 90'erne, der var det jo det, man gjorde. Ville man vinde, så måtte man bruge doping. Og jeg tror, at jeg gjorde det samme som alle de andre. Du valgte at dope dig, Bjarne, men synes du ikke, det strider imod god moral og god etik at dope sig? Jo, det kan man vel nok godt sige. Den dag i dag havde jeg aldrig gjort det samme. Det var en anden Bjarne dengang, det var det helt sikkert. Hvilken indflydelse tænker du, at doping har på cykelsporten i dag, og hvad med dengang? Det har helt sikkert en stor indvirkning på folk. Jeg tror, det gør det meget sværere at lade cykelsporten være troværdig. Sådan som medierne, de banker det med doping helt op. Men jeg tror virkelig på, at cykelsporten er renere nu, end den har været tilbage i tiden. Det tror jeg helt sikkert på. Jeg også har været dopet. Jeg har også brugt EPO. Du har i mange år benyttet dig af doping. Hvordan kan det være? Det er jo selvfølgelig ikke noget, jeg er stolt af. Jeg er ikke glad for, at jeg dopede mig dengang, men jeg tror bare, at det var sådan, som cykelsporten var. Og jeg er da ked af, at jeg var dopet, ligesom mange af de andre. Hvis jeg siger Rolf Ren, hvad siger du så? Ja, det var ikke nemt. Det var bestemt ikke noget, der gjorde mig glad. Jeg følte mig latterliggjort efter radioprogrammet Monte Carlo fandt på at sige det. Jeg vidste jo selvfølgelig godt, at jeg var dopet, og det var ikke nemt at vide, at folk gik rundt og sagde Rolf Ren og gjorde nej af det, når jeg var dopet. Kan man nogensinde stoppe doping? Det ved jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror aldrig nogensinde, man vil komme dertil, hvor man kan vide sig sikker på, at cykelsporten er fuldstændig ren. Men jeg tror på, at vi har en renere cykelsport nu, end vi nogensinde har haft. Jeg har benyttet mig af dopingmidler. Gul feber. Siger du, at en lang række cykelryttere er sluppet af sted med at dope sig? Er dopingkontrollerne gode nok? Dengang jeg var under mistanke, der snød jeg mig udenom 3 dopingkontroller i træk. Så jeg vil da helt sikkert sige, at det er nogle leve mennesker. Hvordan snød du der så udenom kontrollerne? Der var for eksempel den her episode med Antidoping Danmark. De var ude efter mig, og de prøvede gentagne gange op til Tour de France og få mig testet. Jeg var under EPO, mistanke. Men så gjorde jeg det, at jeg lå som om jeg deltog i flere forskellige løb rundt omkring i verden, så jeg ikke kunne besøge min bopæl. Og så sned jeg. Hvordan er det, du kan leve med dig selv, efter du har løjet for hele verden og hele din familie? Det er også uretfærdigt, det hele. Faktisk er det sådan, at jeg blev tvunget til det. Du har jo nærmest været en narkoman, er det ikke sandt? Narkoman. Det ved jeg nu ikke. Jeg sprøjter mig ikke ret mange gange om dagen. Var det så ikke en svær tid i din familie? Havde jeg nogen familie? Det ved jeg sandelig ikke, du.